Esther, hvor er det dejligt, at det er muligt at holde nogle arrangementer, selvom der også er nogle restriktioner. Og hvor er det også dejligt, at det her arrangement har været udsolgt i god tid, at der er så stor interesse for det. Og det kan jeg godt forstå, fordi jeg har, ligesom sikkert mange af jer, også haft fornøjelsen af at læse den her meget fine bog, som Bo Lidegaard har skrevet om Henrik Kauffmann. Det er jo et stykke stor politisk historie og et vigtigt stykke Danmarks historie, som også trækker tråde op til Nordatlanten, til Grønland, og er vigtigt for det rigsfællesskab, som vi har i dag. Og så er det også flettet sammen med nogle personlige historier og nogle stærke skæbner, som er med til at give den her historie noget kød og blod. Så det har været en stor fornøjelse at læse. Og ja, jeg skal bare lige huske jer på, at når vi rejser os, så skal vi have mundbind på. Og at vi ikke stimler for meget sammen, at vi undgår flaskehalse. Og så skulle der være styr på arrangementet. Vi har været så heldige, at vi har fået lov til at overtage det fra det grønlandske selskab, fordi vi har lidt mere plads her, end der, hvor det egentlig skulle have været holdt. Så det er vi meget taknemmelige for. Og jeg vil gerne takke det grønlandske selskab for det rigtig fine samarbejde. Det er Naja Mikkelsen fra bestyrelsen i det grønlandske selskab, som vil introducere Bo Lidegaard. Så jeg vil sige, værsgo til Naja. Det ender ikke godt. Eller gør det? Vi ved, hvem der førte kniven. Men ved vi hvorfor? Lader den slags sig overhovedet forstå? Og er det vigtigt? Nu må I gætte, hvorfra det her citat stammer. Det er faktisk indledningen til Bo Lidegaards store bog om hele historien om Henrik Kauffmann. Henrik Kauffmann, der som Karin sagde, har haft en enorm betydning for udenrigspolitik, ikke mindst under krigen, og Danmark og Grønlands skæbne. Og man må sige, selv i dag har det nok også noget at skulle have betydet. Så må man så sige, Bo Lidegaard har jo altså en skæbne, der er langt hen ad vejen. Kun langt, ikke hele vejen, fordi det er det med kniven der, den har vi heldigvis ikke. Men altså Bo Lidegaard har jo haft en fantastisk karriere, et fantastisk liv. Han har været ambassadør, han har været i udenrigstjenesten, han har arbejdet i udenrigsministeriet, i statsministeriet, og han har været chefredaktør også på Politiken. Og sidst men ikke mindst har Bo Lidegaard jo været en fantastisk skribent, forfatter og historiker. Og han har jo skrevet rigtig mange bøger. Og i dag er vi jo altså så fantastisk privilegerede, at Bo Lidegaard, han vil præsentere sin bog Uden Mandat. Og jeg ved ikke, Bo, kommer du til at svare på nogle af de spørgsmål, som jeg citerer dig for? Det vil vise sig. Så Bo Lidegaard. Tusind tak. Og tak for invitationen, og tak til både Grønlandsk Selskab og til Nordatlantens Brygge for, at det kunne lade sig gøre at holde et oplæg om Henrik Kauffmann og min bog, fordi det er jo, har jo været svært her i år af alle de grunde, vi kender. Og jeg kan jo ikke, selvom jeg kan virkelig tale hurtigt, når det stikker mig, så kan jeg jo trods alt ikke komme hele bogen igennem i løbet af den næste times tid. Jeg vil gøre et forsøg, men jeg vil især fortælle om de dele af historien, som handler om Grønland. Så det bliver med en stærk overvægt der, fordi I er dem, I er, og fordi at Grønland er en hovedperson i den her bog. Meget kort fortalt om Kauffmann, så er han født i 1888. Han er egentlig tysker. Han er sådan en holstensk adelsslægt, født i Frankfurt am Main, kommer først til Danmark som 12-årig, skal lære sig dansk, bliver neutraliseret dansker, jurist,
og kommer i udenrigstjenesten. Og for det øjeblik, han kommer i udenrigstjenesten, der viser han sig at have en evne, som nogle mennesker har, og I kender godt alle sammen nogen, der har den. Han har den evne, han altid havner i begivenhedernes centrum. Hvis der er et sted, det sker, så er Henrik Kauffmann der. Og hvad mere er, efterhånden som tiden går, så lykkes det ham også at blive en del af begivenhedernes centrum. Og det er det, vi skal komme tilbage til. Men altså, i starten, der begynder han med, lige inden Første Verdenskrig, at blive sendt som ganske, ganske ung konsulatsekretær eller legationssekretær til New York, sejler over i 13, altså verden, den store verden, den fjerne verden, den ukendte verden, men verdens fedeste by, New York. Han kommer derover, oplever det der USA med bruset. Men da det går galt i Europa, 14, Første Verdenskrig, så bliver han sendt tilbage og kommer selvfølgelig til Berlin, den ene store krigsførende hovedstad, fordi flydende tysk, naturaliserede tysker, Danmarks absolut vigtigste udpost. Og der sidder han altså i Berlin og oplever den tredje sidste gang, verden gik at lave. Den tredje sidste gang, verden gik at lave. Nemlig Tyskland-Ungarns nederlag i Første Verdenskrig, det tyske kejserrigets sammenbrud, der jo fulgte lige hælene på zarrigets sammenbrud. Så kom Tysklands sammenbrud, bolsjevikkerne tog magten i Rusland, omskabte til Sovjetunionen, og i Europa begyndte man langsomt at genskabe verden efter det, som jo dengang hed, og stadig bør hedde, den store katastrofe, altså Første Verdenskrig. Og der sad Kauffmann og oplevede, at han bogstaveligt talt var i Berlin, da Berlin som Europas hovedstad brød sammen, og hele det tyske samfund brød sammen. Få år efter bliver han sendt til Rom, som nu gesandt. Han er stadig grædende gesandt, det var ambassadør på det her tidspunkt. Han er stadigvæk meget ung, og han er simpelthen så fed, som man næsten ikke kan forstå det. Han kommer ned, han er rig, han er velhævende, han lejer sig ind i en kæmpe lejlighed for toppen af den spanske trappe. Han køber en hvid cabriolet Rolls Royce og en diplomatcykel, installerer sig og er klar til at erobre resten af verden. En virkelig diplomatisk dandy, som desværre løber ind i det lille problem, at han har alle sine penge stående i Landmandsbanken. Det er det 1922, familiens penge, og det yderligere lille problem, som vi ikke behøver tale om her. Men altså, det er jo rigtigt nok, at hans navn står på den konto i Landmandsbanken, hvor der var den hele særlige ordning for meget fremtrædende repræsentanter for den øverste del af samfundet, at man satte penge ind på kontoen, faktisk lånte banken en penge. Så kunne man sætte dem ind på kontoen, så investerede banken pengene på kontoen. Hvis det ikke er overskud, ja, så var det jo ens overskud. Hvis det ikke er underskud, var det jo bankens ansvar. Det var dem, der investerede pengene. Det var der nogen, der mente, sådan er pressen, der var nogen, der mente, det var korrupt. Og det ville ikke være en helt almindelig bankforretning. Og de mennesker, der havde det arrangement, de blev sådan generelt illestet. Og Kauffmann var helt uden sit eget vidne. Altså, han anede det ikke. En del af det arrangement. Og derfor også ret udsat lige i den periode. Men det er præcis samtidig med, at en meget dynamisk italiensk politisk populist, Benito Mussolini, grundlægger og leder en bevægelse, fascismo, ukendt i Europa. Og mens Kauffmann, lige efter han er kommet til Rom, så leder Mussolini en march mod Rom, og overtager magten, Il Duce, føreren, og fascismen bliver et kendt fænomen. Og den, der ligesom udlægger den tekst i Danmark, det er Henrik Kauffmann. Han møder selvfølgelig Mussolini, går straks op, bliver gode venner med Mussolini, skriver ret beundrende om ham. Intelligensen, karismaen, lyser ud af øjnene på denne stærke fører. Men altså, lige lidt hjælper det, fordi det med Landmandsbanken og kontoen, man vedtager i Udenrigsministeriet i København, at han skal nok lidt på køl, og
han bliver sendt ud som gesandt til Peking. Og det er til gengæld så langt væk, man overhovedet kan komme i verden. Derude har vi en ambassade. Derfra dækker man også tilhørende pastorater. Japan, Bangkok, Fjernøsten og hvad det ellers er derude. Og Kaufmann sidder to udsendte medarbejdere og dækker simpelthen hele Fjernøsten. Og derude har vi jo kun kommercielle interesser. Og de består dels af nogle langsigtede, store nord har eneret for telegramtrafik derud til, men det består også af en omfattende våbenhandel. Ikke fordi vi holder med nogen. Det gør vi bestemt ikke i den løbende krig mellem forskellige kinesiske warlords. Men når nu alle andre magter omgår vestens våbenembargo over for de her forskellige kinesiske generaler, så ville det jo sådan set være urimeligt over for danske virksomheder, at vi, altså helt ud over, hvad nogen egentlig har drømt om, våbenembargoen skulle betyde, sælger ganske få massen maskinguns, flymaskiner og andre ting, som selvfølgelig kun skal bruges til fredelige formål. Og alt det forstår Kaufmann og afbalancerer godt, men det er alligevel langt derud, og der er langt hjem, og han er sådan sat lidt ud på et sidespor, så er det et held, at han bliver gode venner med et amerikansk diplomatpar, der kommer ikke lang tid efter ham selv, Mason Sears, og ikke mindst Cilla Sears. Hun, Cilla Masons, de kommer så helt nygiftigt ud, er datter af en amerikansk general, en amerikansk admiral, og gennem Mason og Cilla bliver Kaufmann ret tidligt meget nært forbundet til også den amerikanske efterretningstjeneste, som Mason arbejder for. Men han bliver også meget forbundet til Cilla, som ikke helt kan skjule i sin breve hjem, at hun synes, den der danske diplomat, ungkarl, 38 år gammel, at han er altså noget for sig selv, og han er også en stor eventyr, og det er Cilla også. De tager på ekspeditioner sammen, alle tre og flere, hemmelige ekspeditioner, Mongoliet, dinosaureræg op osv. Det ender med, at hun er gravid, og da hun får sit barn i 26, kommer hendes storesøster Charlotte ud for at hjælpe til med at passe barn ude i de der meget eksotiske omgivelser. Og 4 måneder senere, så bliver det her billede taget, og det er ikke en fotomontage, det er et rigtigt billede. Det er nemlig Henrik Kaufmann og Charlottes bryllupsbillede. Og de er gift de næste 40 år. Og de fører dem omkring Oslo i 30'erne, hvor han bliver gesandt, og de er, der har det sjovt. Han er også en meget sporty Kaufmann, og det er jo der, hvor vi har retssagen om suveræniteten over Østgrønland. Nordmændene vil jo have det, vi vil ikke have det. Retssag i Haag. Danmark vinder, og det er næsten det værste, man kan over for nordmændene. Og den, der i høj grad redder sympatien tilbage, det er Henrik Kaufmann, som vinder Oslo Skiklæds mærke i langrand foran alle andre 100 km distancen. Så en sporty gesandt, som dog bliver ved med, ligesom Charlotte og deres to døtre, at drømme om at komme til Washington. Og det kommer de, da Danmark lige omkring udbruddet af 2. verdenskrig i sommeren og efteråret 1939 sender eller nybesætter de store ambassadørposter for at have et diplomati i orden, når krigen kommer. Det ved man godt på det tidspunkt, den kommer. Og så skal vi jo, ligesom under 1. verdenskrig, holdes neutrale, kunne handle både med englænder og tyskere. Og derfor skal vi have vores diplomater på plads, så vi nyudsender til Berlin, til London, og nu også trods alt til Washington, for selvom USA er langt væk og neutralt og ikke kommer til at spille nogen rolle, så er det alligevel vigtigt at have en mand også derovre. Der er Kaufmann måske meget god, for der er langt derovre, og så kan han handle lidt på egen hånd, og det har ikke den helt store betydning. Så han får ikke en af de rigtig store poster, men dog alligevel. Og derfor kommer han til at opleve fra Washington næst sidste gang, anden sidste gang, verden gik i lave. For det var jo i det lange år, der gik fra sommeren 39
til vinteren 40. Og I skal prøve at huske og genkalde jer den periode. Det begynder i august 39 med, at verdens to store totalitære magter, Hitlers Tyskland og Stalins Sovjetunionen, slutter sig sammen i en alliance. Og da de gør det, så er alle klar over, at det må føre til krig. Og England og Frankrig udsteder jo et ultimatum om, at de garanterer både Polens og også Finlands sikkerhed. Ved at jo ikke forhindre, at Sovjetunionen og Tyskland angriber Polen få dage efter. Stor europæisk magt, som i løbet af få uger er totalt udslettet. Og ikke bare udslettet i betydningen militært nedkæmpet, men altså også ophører med at eksistere som selvstændig nation. Tyskland bliver simpelthen fjernet fra landkortet. Dels hovedparten til Tyskland, mindre del til Sovjetunionen. Færdig med det. Jeg siger bare, hvis man ser et land på 20 millioner indbyggere, som er ens naboland og betydeligt bedre rustet, blive elimineret fra landkortet, så er det ikke noget, der får en til at sove godt om natten, hvis man hedder Danmark. Og hvis nogen sover godt om natten, så holdt de op med det, da Sovjetunionen kort efter angreb finnerne. Og på trods af finnernes indætte og heroiske modstand i den finske vinterkrig i Finnmarken, smadrer dem. Store tab, enorme tab for den røde her, men dog, og Finland må sidst på året indgå en, nej undskyld, faktisk allerede, det er helt frem i foråret, 40, indgå en ydmygende fredsaftale med Stalin, og er reelt blevet til en sovjetisk lydstat. Så kan man så lære det i København, og det som vi gjorde, det var jo, at vi sad helt stille, som i helt stille, og håbede, at der ikke ville ske noget. Og det tror jeg også, de fleste faktisk regnede med, at der ikke ville. Man havde selvfølgelig også lagt mærke til, at på trods af de franske og engelske sikkerhedsløfter til Polen og Finland, så fik hverken polakkerne eller finnerne nogen som helst hjælp. Vi spurgte forsigtigt, det havde vi allerede gjort tidligere i London. Stavning tog selv over til London for at høre, hvordan det stod til med sikkerhedsgaranti til Danmark. Men inden han nåede os at stille spørgsmålet, sagde den britiske udenrigsminister et berømt, meget britisk bemærkning til den danske statsminister, der kom rejsende over. Herr statsminister, sagde Halifax. Herr statsminister, hvor er jeg glad for, at de ikke stiller mig det spørgsmål, som de ved, jeg ikke kan svare på. Det var jo også en slags svar. 9. april angriber tyskerne tidligere om morgenen. Det gør de egentlig ikke, fordi de har noget specielt at skulle bruge Danmark til, men de er på vej til Norge, for de har noget at skulle bruge den norske Atlanterhavskyst til. Og så er det lettest at tage Danmark på vejen. De overvejede længe, om man kunne undgå dem. Det kunne man ikke rigtigt. Så tog de lige Danmark på vejen. Det var mildest talt ikke nogen overraskelse. Og i Washington sad Kaufmann, og han havde også forudset og regnet med, at det ville ske. Og han havde også gjort op med sig selv, at hvis det skete, så ville det formentlig gå sådan, som det går i et land, der bliver besat. Man kæmper kort eller langt, så flygter det der resterne af regeringen og kongehuset. Det er tilfældet til London, det havde polakkerne også gjort. Der etablerer de en eksilregering. Den regering, der bliver indsat i landet, hvis landet overhovedet eksisterer, Polen eksisterer jo ikke mere, men hvis Danmark ligesom fik lov til at overhovedet findes, så ville der formentlig blive indsat en tysk kontrolleret regering i København, og så ville der sidde kongen og en eksilregering i London, og det var jo også sådan, det var gået, eller kom til at gå i alle andre besatte lande. Det er den måde, om så må sige, man gør, når man besætter et land på, eller bliver besat. Så han havde gået op med sig selv, at det var jo klart, at i den situation ville han jo adlyde den, så at sige, gamle regering. Den regering, der havde sendt ham ud, som nu var eksilregeringen, det var den, han ville være lojal overfor. Han ville ikke tage imod ordre fra en tysk kontrolleret regering i København. Altså en regering Fritz Clausen i realiteten. Og derfor, da han fik meddelelse om, at besættelsen var indtruffet, der sagde han ret hurtigt i USA til offentligheden,
vores land har måttet på grund af for en overvældende magt. Der var ikke noget, vi kunne gøre. Jeg har ikke tænkt mig at tage imod ordre fra en regering, der er under tysk kontrol, altså underforstået lydregeringen i København. Vi har gennemgået frygtelige sider før. Det har vi gjort. Der kom vi igennem det. Det vil vi også gøre denne gang. Jeg ved, at I alle sammen vil kæmpe sammen med mig. Worst to that effect. Problemet var jo så, at det var ikke sådan, det gik i Danmark. Og langsomt de kommende dage gik det jo op for Kaufmann og for amerikanerne, at det neutrale Danmark i princippet stadigvæk var neutralt. Danmark havde egentlig aldrig erklæret krig mod Tyskland. Tyskland havde aldrig erklæret krig mod Danmark. Modsat Norge, hvor de jo havde forlangt en regeringsændring, og at Quisling skulle være regering, så havde tyskerne over for danskerne givet et ultimatum, som var i forhold til, at vi lige var blevet besat, eller var under besættelse, ret, altså jeg skulle sige ordet positivt, nu er det ikke noget, der er positivt lige at blive besat, men det tyskerne sagde allerede 9. april var jo tre helt afgørende ting for os. Vi vil ikke flytte på grænsen fra 1920. Den eneste grænse er Tysklands grænser, de ikke flyttede på. Vi vil ikke flytte på grænsen. Vi vil ikke rulle den tilbage. To, vi vil respektere jeres neutralitet. Det vil sige, at vi vil ikke udskrive danske soldater til den tyske værmagt. Og tre, vi vil respektere jeres politiske integritet. Det vil sige, at vi vil ikke forlange nazistisk deltagelse i regeringen. Og med de tre elementer sagde Danmark, svarede Danmark på ultimatummet ikke, det vi indforstået med, eller det så i orden, sagde, vi protesterer mod besættelsen, men vi påtager os at lede landet under hensyn til den stedfundne besættelse. Altså med andre ord, så længe regeringen kunne fortsætte som en demokratisk regering med udgangspunkt i rigsdagen, så længe det var danske love, så længe det danske hær, flåde, politivæsen, domstole, alt, så længe hele det danske samfund var så at sige i en vis forstand intakt og uberørt, så påtog det danske politikere sig at lede landet. Og tyskerne kaldte det selv, de har taget Danmark i forvaring, de beskyttede os mod et forestående britisk angreb. Og det var jo den konstruktion, vi i dag kalder samarbejdspolitikken. De kaldte det forhandlingspolitikken. Og det, som den fortsatte jo i meget, meget grove træk de næste 5 år, ændrede sig selvfølgelig efterhånden, som krigen skred frem. Men det betød reelt, at i Danmark var der modsat Norge og alle andre besatte lande en dansk regering, dansk love, dansk diplomati, dansk hær, dansk flåde. Og vi havde en regering, der bestod af de 4 demokratiske partier med opbakning for 92% af rigsdagen. Og den danske konge og kongefamilie blev, og ikke én dansk politiker flygtede. Det forstod amerikanerne, som jo var neutrale, ligesom vi, de havde deres gesandtskab i København, de forstod godt det her. Og Kaufmann, som sad i Washington, han kom i den kedelige situation, at han gik til Det Hvide Hus, til præsident Roosevelt, som er kendt godt, og sagde, du er nødt til at anerkende mig som uafhængig gesandt, fordi jeg repræsenterer den frie Danmark, og regeringen i København er Tysklands gidsler, og den eneste grund til, at de ikke flygtede, det er, at de kunne ikke nå det. Men alt, hvad de siger og gør, gør de med den tyske revolver for tændingen, og det er ligesom at tro på et gissel, der sidder i en gisselsituation. Så jeg repræsenterer den frie regering, og det jeg siger, jeg, Henrik Kaufmann, det er Danmarks frie vilje. Det regeringen i København siger, det er tyskernes frie vilje. Og amerikanerne, de var sådan, jo, fordi de vidste jo godt, at realiteten var, at den regering, der sad i København, var sådan set den demokratiske danske regering. Men selvfølgelig agerende under tysk tryk. Og Roosevelt, som var en stor diplomat, han sagde, hvis de vil hjemkalde dig, Kaufmann, altså hvis de vil kalde dig hjem og sende en ny gesandt over i stedet for, så vil jeg tage det tyske tryk i betragtning. Og det er jo en måde at sige på, jeg vil ikke vise mine kort her. Jeg vil se konkret, hvad der sker, før jeg træffer en beslutning. Og så gik man længere ind i dette frygtelige år, hvor jo tyskerne kort efter erobringen af Danmark og Norge gik videre mod vest. Husk,
Det var først på det her tidspunkt, Churchill blev tysk, blev britisk premierminister. Det var først efter Danmark og Norges besættelse. Og lige så snart Churchill var blevet britisk premierminister, så tog jo Hitler Holland, Belgien og Frankrig og udraderede det britiske ekspeditionskorps på kontinentet, som de lige akkurat nåede at redde hjem fra Dunkirk. Og så var det først efter Dunkirk i sommeren 40, Churchill holdt sin berømte tale, som jo blev hørt og lyttet til i hele Europa. We shall never surrender. We shall fight on the beaches. We'll fight in the cities. We'll fight it. Altså, Storbritannien ville holde stand. Men når man så så det Storbritannien, der ville holde stand, så var det jo et land, som nu blev tæppebumpet. London stod i brand. De var langt bagefter. Den tyske krigsmaskine beherskede hele kontinentet. Det var meget, meget svært at tro på, at briterne ville kunne holde stand alene. Og tyskerne begyndte, at hele opbygningen af deres materiel på den franske side af kanalen, det var kun et spørgsmål om tid, hvornår de ville sætte over og angribe Storbritannien, England, på de engelske øer. Og i Washington, der gik Roosevelt rundt om sig selv. Var der én ting, han ikke skulle, så var det at have USA ud i en ny krig. Men samtidig var det også klart, at hvis Storbritannien faldt, så ville det føre til krig. For man kunne ikke forestille sig, at et Europa, der var totalt domineret af Sovjetunionen, Hitler-Tyskland og Frankos Spanien og et Japan, som det så ud, kunne holde fred med USA. Så det at holde Storbritannien flydende ind i den vinter 40, hvor det bare så ud af helvede til i London, det blev for Roosevelt helt afgørende. Flydende vel at mærke, uden at USA skulle ind i krigen. Og der var én ting, der skulle til nu. Og det skulle til hurtigt. Fly. Flere fly. Flere fly. Problemet var, at de skulle frem til Storbritannien. Det var ikke nok, at man tidoblede flyproduktionen i USA og fandt på alle mulige juleleje, så man kunne reelt forære dem til briterne. Når man sejlede dem over på skibene, så blev de udsat for ubådskrigsførelse, og en uhyggelig stor del af dem nåede aldrig frem. Og derfor begyndte den tanke at opstå i USA på det her tidspunkt, i den sorte vinter der. Kan man dog ikke finde en måde at flyve fra Nordamerika til Europa? Kan det dog ikke lade sig gøre? Og ingeniørerne begyndte at sige, at man kan flyve til Canada, man kan flyve til Newfoundland, man kan flyve til fra Island til Skotland, man kan flyve fra Skotland til England. Der, mellem Newfoundland og Island, der er ingen lufthavn. Men der ligger noget der. Og det er noget, Grønland, sydlig Grønland, trådte i den vinter ind på den verdenspolitiske scene. Fordi det gik op for USA, at det her var afgørende for USA's sikkerhed. Og Churchill spurgte sine folk, kan man virkelig ikke lave en flyveplads i Grønland? Er det virkelig fuldstændig fysisk umuligt? Og The Corps of Engineers sagde, vi har rekognosceret, det er faktisk muligt, der er flere steder, hvor der er i bunden af fjordene, steder, hvor man faktisk kan lave lufthavne. Hvis vi bare får lov, kan vi godt lave en lufthavn deroppe, vi kan lave flere. Vi kan lave på vestkysten og på østkysten. Og så gik Roosevelt til sit diplomati og sagde, hvor svært kan det være at få lov til at bygge en lufthavn i Grønland? Svaret var meget svært. Fordi Grønland var jo en del af det danske rige. Danmark var godt nok neutralt, men Danmark var også besat. Og allerede den 9. april, eller fra den 9. april, havde Kaufmann forudset, at det her var en afgørende spørgsmål i forhold til den amerikanske Monroe-doktrin, som jo er den doktrin, amerikanerne havde og har, hvad der ikke er ubetydeligt for Grønlands aktuelle situation, nemlig det princip, at de ikke vil tillade, at nogen anden magt etablerer tilstedeværelse på det nordamerikanske kontinent. Og nu slår Roosevelt fast, Grønland er en del af det nordamerikanske kontinent. Grønland er omfattet af Monroe-doktrinen. USA opfatter det som en vital
sikkerhedstrussel mod USA, hvis nogen anden magt får faktisk kontrol med Grønland. Hvem er nu nogen anden magt? Det er jo ikke Danmark. For vi var jo netop ikke nogen anden magt. Vi var jo den, der havde kontrol, som var anerkendt af USA. Men hvem havde nu kontrol med Danmark? Det var vel ikke sådan, at man kunne sige, at tyskerne via Danmark nu havde faktisk kontrol med Grønland. Jo, det kunne man faktisk godt sige. Og af samme grund havde Kaufmann meget til landsfoderne i Grønlands irritation fået afbrudt forbindelsen mellem Danmark, altså mellem København og Grønland, og fået omlagt forsyningslinjerne, så Grønland blev forsynet fra USA og Canada og ikke fra København. Men nu sagde Roosevelt så, kunne vi ikke på en eller anden måde finde en formel for at lave baser i Grønland, uden at vi dermed krænker Danmarks neutralitet og dermed kommer i krig med Danmark, som er beskyttet af Tyskland, og dermed i krig med Tyskland. Og hans diplomater kom tilbage og sagde, at vi kunne lade kanadierne gøre det. Det ville de ikke have, fordi Canada er også en anden magt. Vi kunne lade briterne gøre det. Briterne er i høj grad en anden magt. Kun USA kunne gøre det. Eller Danmark. Men det var jo sin sag at bede Danmark om at lave baser i Grønland for at flyve fly over og så videre. Og derfor så fandt de kloge diplomater i Statsdepartementet ud af, at vi beder landsfoderne, som juridisk er den øverste myndighed i Grønland, når de har afbrudt forbindelsen til København, om at formelt stå for at lave de her baser i Grønland, og så reelt gør vi det, altså vi hjælper dem, det er os, der bygger dem, men formelt er det dem, der gør det, så det er formelt grønlandske baser under landsfogedernes kontrol, og på den måde, så er det sådan en beslutning, de træffer uden indblanding fra København, og selvom det alle vil vide, det er os, der har gjort det, så er vi formaliteterne på plads. Og det var landsfogederne sådan set også indstillet på, i hvert fald, så langt man hørte dem. Men på det her tidspunkt begyndte det amerikanske militær at trække lidt i bremsen og sige til Roosevelt, det er måske alligevel ikke nogen særlig god løsning, fordi det her problem er jo en karakter, så hvis vi først har bygget de baser, så kan de jo bruges som flyveplads begge veje. Og hvem ved, hvordan den her krig ender? En fredsslutning i Europa. Vi bliver nødt til at sikre os, at vi bliver ved med til evig tid at have kontrol med de baser. Og det kan vi jo ikke lade hænge på nogle landsfogeder i Grønland og på en helt ekstraordinær situation. USA kan ikke tillade, at der er luftbaser i Grønland, der kan bruges som et angreb mod USA, uden vi kontrollerer dem. Vi bliver selv nødt til at bygge dem. Og ikke bare det, vi bliver nødt til at kunne beholde dem til evig tid. Og så var der reelt kun en oplagt løsning. Det var at tage det. Altså tage Grønland. Og min påstand vil være, at der sidst på vinteren 1940, da verdens for to gange siden var at lave, fordi der var jo ingen, der vidste, hvordan det her ville ende. Overhovedet ingen, der vidste, hvordan det her ville ende. Der var USA's reelle beslutning at tage Grønland og beholde Grønland. Og hvis de havde gjort det, så ville de ikke have givet Grønland tilbage til Danmark efter krigen, og så ville Grønlands historie siden da have set meget anderledes ud, end den har gjort nu, fordi så ville det være blevet en krydsning mellem de vestindiske øer og Alaska, eller Nunavut, et eller andet i den forbindelse. Men Kaufmann var en mere end almindelig handekræftig mand, også modig, også i det her tilfælde, tror jeg, strategisk, fordi han tilbød Roosevelt det, der var bedre, fordi hvis de bare havde taget Grønland, så kunne det udløse en krig med Tyskland. Han tilbød, at han på den danske regering og kongens vegne ville forhandle en uopsigelig traktat mellem det suveræne Danmark, som også havde suverænitet over Grønland, og USA om at bygge og drive de her baser. En uopsigelig traktat. Og det gjorde han. Og den 9. april 1941 på årsdagen for besættelsen underskrev han den og sendte et berømt telegram hjem til Udenrigsministeriet. Jeg har den ære at informere om, at jeg i dags dato i kongens navn
har indgået følgende traktat med USA's Forenede Stater. Så kommer Grønlandsaftalen af 41. Og det vagt jo utrolig bestyrtelse. Det er, kan jeg sige, uden forskelfælde noget sted i verden i den diplomatiske historie. Men I skal huske, han gav rigtig meget væk. Han gav jo reelt hele den militære suverænitet over Grønland for godt. Og min påstand vil være, den har vi aldrig fået tilbage. Og hverken Danmark eller Grønland er suveræne, når det gælder Grønland i sikkerhedsmæssig henseende. Den suverænitet sidder USA på, det har de gjort siden 1941. Det er der egentlig ikke så meget fikumdik med. Det, som er balladen her, det var, at det faktisk lykkedes kvæg Kaufmann for Danmark at beholde den civile suverænitet og dermed den formelle suverænitet. Amerikanerne byggede basen. Kaufmann blev fyret, anklaget for højforræderi, hans formue beslaglagt, aftalen blev erklæret for ugyldig, og regeringen i København var rasende. Og der er en telegramudveksling, der fulgte, hvor der er en enkelt episode, som jeg også beskriver i bogen, som for mig er meget, meget sigende for situationen i dens hårde kerne. Og det er igen vigtigt for at forstå også situationen i dag. Roosevelt, som jo er en gentleman, får sådan en stribe meget vrede telegrammer fra Christian den 10. Og det er selvfølgelig telegrammer, som regeringen og Scavenius som udenrigsminister har skrevet, om at det var helt uacceptabelt, og sådan kunne man ikke opføre sig. Og da tonen sådan kommer helt op i det røde felt, selvfølgelig også for at please tyskerne, så skriver Roosevelt i egen hånd, den amerikanske præsident, udkast telegram til den danske konge, hvor han siger: "My great and good friend, jeg håber ikke, at jeg er misinformeret omkring den danske befolknings følelser over for USA's Forenede Stater og vores sikkerhedsinteresser. Og jeg håber ikke, at jeg har misforstået, at der er et dybt venskab mellem Danmark og den danske befolkning og USA og den amerikanske befolkning. Og derfor håber jeg også, at jeg kan stole på, my great and good friend, at du forstår, at når vi har taget Grønland i forvaring, er det jo af hensyn til Danmarks egen interesse. Og vi vil aflevere Grønland tilbage i god behold, når denne krig er overstået. Venlig hilsen, Franklin." Det telegram blev aldrig sendt. Og grunden til, det aldrig blev sendt, det var sætningen: "Og vi vil aflevere Grønland tilbage i god behold, når denne krig er overstået." Det ville de nemlig ikke. Og det gjorde de ikke. Så telegrammet kom i sin endelige udformning til at lyde stort set, som jeg refererede det, men uden den sætning. Og det er altid lidt interessant, når man finder ud af, at et system har overrulet deres præsident, for så har de gode grunde til det. Amerikanerne byggede baser sydlige Grønland, kender dem jo, Nassassuaq, sådan Strømfjord, Angolosluaq, Kolosuk, og det fik kolossal betydning. Kolossal betydning for the Battle of Britain. De fik også bygget værstationer. Det endte med, at de værstationer i Grønland fik også stor, stor betydning med det senere i krigen især. Men for Storbritanniens overlevelse i den der vinter, der blev baserne i Grønland, og dermed pludselig kunne begynde at flyve fly på vingerne til Storbritannien, et vendepunkt. Som bekræftede amerikanerne i: "De her baser vil vi aldrig nogensinde tillade, at andre får kontrol med." Så gik krigen jo, som I ved, og nu tager vi sådan et lidt hurtigt hop forlæns, fordi der sker mange ting. Men altså, vi hopper lidt frem nu, fordi nu baser de med det her år, som følger rædselsåret, nemlig det år, der så at sige starter ved Grønlandsaftalen, og varer det næste år. Det er jo der, det bliver klart, hvem der kommer til at vinde krigen. Og grunden til, at jeg siger, at det næst sidste gang, verden var i lave, det er fordi, at i 40 var det helt uklart, hvem der ville vinde krigen. Men i 41 sker der jo det. Først kommer baserne i Grønland, så kommer det tyske felttog mod øst. Pludselig er Hitler og Stalin i krig med hinanden, og tyskerne indleder en gigantisk felttog ind i Sovjetunionen,
Og sandheden er, jeg ved godt, det ikke er pænt at sige det i sådan et pænt selskab som her, at rigtig mange sad og gned sig i hænderne, også i Danmark. Nu begyndte to af uhyrets hoveder at slås med hinanden. Og hvis tyskerne forblødte i en endeløs krig mod russerne, så var det jo ikke det værste, der kunne ske. Og omvendt. Så der blev grædt tårer tørre, men samme vinter angreb jo så japanerne amerikanerne i Pearl Harbor i december, og ved nytårstid 41-42, der dannes i Washington ved et fysisk møde i Washington i Det Hvide Hus, det som blev kendt som de allierede, nemlig de forenede nationer, 3 år senere omdannet til fredstidens forenede nationer, altså FN, men her altså smedet som en krigsalliance mellem alle de lande, der var i krig med Tyskland og Japan. Og alle de lande, der var det, underskrev den 2. januar 1942 de forenede nationers erklæring i Washington. Den, der siger, vi nedkæmper aksemagterne til deres betingelsesløse kapitulation. Ingen forhandling, ingen kompromis, ingen delfred, ingen i alliancen må forhandle med dem. Der er kun én eneste besked fra Tokyo, fra Rom, fra Berlin, og beskeden lyder, vi kapitulerer. Ingen anden besked, ingen anden fred. Og Kaufmann blev spurgt af Churchill og Roosevelt, vil du ikke skrive under på den her erklæring og erklære Tyskland krig, ubetinget krig, til kapitulation? Og han havde sådan set, tror jeg, fyldepinden op ad lommen, inden han kom til at tænke på, måske alligevel en lille smule vidtgående at erklære krig mod et land, der er besat. Altså, Danmark var jo stadigvæk besat og neutralt og med en for så vidt lovlig regering. Så han nøjedes med at erklære, at det danske folk fuldt ud støttede hensigterne med de forenede nationers erklæring. Og så holdt han i øvrigt dagen før en nytårstale i den danske radio. Det var kun anden gang, statsministeren holdt nytårstale. Det var Stauning, der holdt nytårstale. Og mens Stauning holdt nytårstale, så fik BBC udsendt en alternativ nytårstale fra Henrik Kaufmann, som sagde, grundlæggende samarbejdspolitikken sucks. Og altså, ikke noget, man bliver meget populær på som dansk diplomat, kan jeg sige. Nå, krigen ender jo, som den ender. Tyskland taber, Japan taber. Og i sommeren 45 kommer Kaufmann hjem. Han bliver minister i befrielsesregeringen. Men især bliver han den, der skal rejse til San Francisco og repræsentere Danmark ved den store fredskonference der, hvor de sejrende magter, ikke hele verden, de sejrende magter, de allierede, omdanner de forenede nationer til fredstidens FN ved at forhandle og blive enige om FN's charter. Så det er meget forvirrende. FN's erklæring 42, FN's charter 45, begge dele FN, men nu fredstidens FN. Og Kaufmann rejser over. Han er jo en snu redde Kaufmann. Og han ved godt, at selvom han nu bliver hyldet og går med frihedsarmbind, og alle har jo holdt med modstandsbevægelsen selvfølgelig hele tiden, i hvert fald da man nåede til det her tidspunkt, så ved han jo godt, at han er ekstremt upopulær i København. Og derfor har han også betinget sig, at når han er færdig som minister i befrielsesregeringen, så vil han tilbage til Washington som ambassadør. Og kommer han, og nu kommer han tilbage. Altså, tidligere minister, frihedshelt, den, der redde Danmark med over på den rigtige side, og fuldstændig urørlig, og ekstremt velforbundet i det land, der mere end noget andet land fremstår som vinderen. Ikke fordi de har lidt de største ofre, men fordi de slet ikke har berørt af krigen. Der er ikke nogen krigshandlinger i USA, men USA har brugt krigens oprustning til at give sin teknologiske og industrielle udvikling et ordentligt tryk op, så de står som verdens førende magt, og både Sovjetunionen og Japan og Tyskland og England er fuldstændig smadret. Og der kommer han over, og den får simpelthen bare fuldhed. Og så går man ind i det, som er sidste gang, verden var at lave. Og når jeg kommer tilbage til det med, at verden er at lave, så er det fordi, vi gennemlever jo nu noget, som ingen af os har prøvet før, hverken jer, der har gråt hår, eller de, der er yngre. Nemlig, at vi for første gang siden
årene lige efter 2. verdenskrig, er en situation, hvor verdens politik og verdens struktur er oppe og vende. Vi ved ikke nogen af os, hvordan vi efter pandemien, vi efter det amerikanske præsidentvalg, vi med Tyrkiet og Rusland, vi med EU, vi ved ikke, hvordan det her ender. Vi ved ikke, hvordan verden ser ud på et par år. Lidt groft sagt kan man sige, at den verden, der blev skabt i årene lige efter 2. verdenskrig, det som nogen kalder det amerikanske århundrede, den har jo varet fuldstændig stabilt. Jeg ved godt, der har været en kold krig, og så er den forsvundet igen, og så er der en mur, der blev bygget, en mur der. Men det er jo trods alt krusninger. Sidste gang verden var lavet, det var lige de år, hvor det system ikke var etableret endnu, hvor NATO ikke fandtes, hvor ingen vidste, om 2. verdenskrig egentlig ville stoppe med, at den røde hær stod her og vibrerede, og den og vestmagterne, Tyskland, hvad hedder det, England, Frankrig, USA, stod lige her. Hvordan ville det ende? Hvad ville det ske i Østeuropa? Hvad ville det ske i Nordeuropa? Hvad ville det ske i Danmark? Hvordan ville det her spænde af? Så det er sidste gang, vi har været i en situation, hvor ingen vidste, hvor det ville ende. Og der sad de i Washington og kiggede ud over verdenskortet. Der var mange ting, der skulle tage hensyn til. Og der begyndte man at bygge den verden, vi alle sammen, unge og gamle, er vokset op i og kender, som så at sige, den stabile verdensorden. Og det, som er overraskende, er, de mænd, der så lagde de brikker til rette, kredsen omkring præsident Truman, George Marshall, den amerikanske udenrigsminister, der var måske 2 håndfulde mænd, det var det jo, der sad derinde i det inderste rum i det hvide hus og i State Department og lagde det her. Jeg vil endda sige, hvis man siger 2 hænder, så det er rigeligt. Det var nok mere 5-7 stykker. En af dem var Henrik Kaufmann. Den eneste ikke-amerikaner. Den eneste europæer, der sad i det rum, var en del af den gruppe. Og det var han, fordi at i det kæmpe store globale puslespil, amerikanerne nu skulle lægge til rette, der var Danmark og Grønland pludselig blevet for dem afgørende brikker. Fordi lige præcis i de måneder 45, 46, 47, der begyndte at gå op for amerikanerne, at den næste store konflikt, det ville ikke blive med Europa. Det ville blive med Sovjetunionen. Og på det her tidspunkt havde amerikanerne jo allerede atomvåben. Det brugte dem jo, som I ved, i august 45. Russerne havde ikke atomvåben, men amerikanerne var godt klar over, at der var en reel risiko for, at russerne ville finde ud af, hvordan man lavede en atombombe. Selvom de gjorde alt, hvad de kunne for at forhindre det. Og tanken om, at man kunne havne i en situation, hvor russerne havde en atombombe og adgang til Grønland, var utænkelig. Og her taler jeg altså igen ikke, helt til at huske, når noget er, lad os sige, utænkelig, så er det ikke, fordi jeg sådan bruger et stærkt ord, det er bare, fordi man skal forstå, det her er jo ikke et spørgsmål om, at amerikanerne synes ikke, det ville være en god idé. Det er et spørgsmål om, at det stod på en liste over måske de 3-5 vigtigste amerikanske prioriteter for den nye verden. USA måtte have ubetinget militær kontrol med Grønland. Og hvad mere var, ikke så meget 45, men mere 46, og rigtig meget 47, 48, og helt udpræget i 49. USA måtte have en fri hånd, så man kunne bygge en helt ny, gigantisk luftbase i det polare Grønland. Lige præcis midtvejs mellem USA's industrielle centre og Sovjetunionens. Og man var godt klar over, at var der noget, Danmark ikke ønskede, så var det det. Grønlænderne var der ikke nogen, der spurgte. Men man skal huske, at grønlænderne faktisk under krigen for første gang havde samlet deres 2 landsråd, for første gang havde drøftet Grønlands internationale placering, for første gang havde udtalt sig om Grønlands strategiske fremtid, og der havde sagt, at man ville have større uafhængighed inden for rammerne af det danske samfund, eller danske rige, tror jeg, de kaldte det, og at man ville have et nært, venskabeligt forhold til USA. Og det tror jeg, det galt under krigen, de 2-3 gange, det grønlandske landsråd drøftede Grønlands stilling, også efter krigen, og det var også det, det grønlandske landsråd udtrykte straks efter befrielsen,
at det var den fremtid, man ville have. I København, der tænkte man, der havde man to mål for Grønland efter krigen. Det ene var, at man gerne ville rulle tiden tilbage, så Grønlands styrelse igen kunne styre øen. Det var meget uheldigt, at Grønland havde vist de sidste 5 år, at den udmærket kunne finde ud af at administrere sin egen forhold. Og i øvrigt var der sket mere fremgang i Grønland de 5 år under krigen end i lang tid. Så nu var det på høje tid, at Grønlands styrelse igen kunne få fuld kontrol med Grønland og få flyttet administrationen hjem til København, hvor den hørte hjemme. Og det andet, man ville, det var, at man gerne amerikanerne ud. Det var lykkedes under krigen at holde de amerikanske soldater, hvor der var mange af på baserne, stort set adskilt fra den grønlandske befolkning, som man ikke havde fået, hvad man havde mange andre steder. Store bordeller og spredning af kønssygdomme, hvad man ellers havde. Men nu galt det om at få amerikanerne ud og hjem, og den Kaufmann blev instrueret om, at han gerne måtte sige til amerikanerne, tusind tak for hjælpen, nu må I gerne til hjem. Og hver gang Kaufmann nærmede sig det her spørgsmål, så sagde amerikanerne i stedet for, hør Kaufmann, du forstår jo, du kender jo og sådan noget, kan du ikke forklare dem i København, at det går sgu ikke. Og vi skal tværtimod bygge en stor base op i Thule, det kan du nok forstå, og russerne og så videre, det kan vi jo ikke sige, men det må du kunne forklare dem hjemme. Og Kaufmann sagde, det er lidt svært at forklare dem derhjemme, de meget. Og til sidst rejste jo den danske udenrigsminister over. Første gang han rejste over til George Marshall og sagde, nu vil jeg altså gerne, nu må I forstå, og nu er altså Folketinget og stort flertal, og nu vil det. Og da han for tredje gang bragte op over for George Marshall, så sagde Marshall, skal jeg forstå rigtigt, I vil gerne sælge Grønland? Er det det, der er det, jeg forstår? Nej. Jamen, jeg har talt med kongressen om det. 100 millioner i guld. Så er problemet løst. Nej, det synes jeg ikke forstås. Nå, men så lad os snakke om det næste gang, det kommer. Altså med andre ord. Og år senere, eller 2 år senere, igen Gustav Rasmussen, tror ikke rigtig på, at Kaufmann rigtig kan komme igennem med det der med, at nu må amerikanerne forlade det. Så rejser han selv over for at sige det til Marshall. Og han sidder så over i State Department. Det er i foråret 47, 48, så foråret 48. Og så siger han igen til Marshall, nu må du forstå, og Folketinget og kommunisterne, og dum, og nu må I altså forlade, og det kan ikke være det. Og så siger George Marshall til Kaufmann, der var ambassadør, og med, hør Kaufmann. Så forestil dig, der står den danske udenrigsminister og siger det, så siger den amerikanske udenrigsminister, hør Kaufmann. Har de fortalt deres minister om det der med nordatlantisk traktat og et forsvarsalliance, som Danmark og Grønland også kunne komme med i. Forklar ham det lige. Og Kaufmann må jo så røbe, at han er dybt inde i samtaler med State Department USA om at skabe en nordatlantisk alliance, hvor i både Danmark og Grønland og Norge osv., det som vi kender i dag som NATO, det er han er simpelthen med inde ved tegnebordet. Og det bliver jo så også sådan, at vi får tilbudt medlemskab, og igen er det altså der lige op til, vi er jo på den modsatte kurs, vi er jo på ikke-blokpolitik og reelt fortsat neutralitet og bestemt ikke alliancepolitik. Og da det endelig går op for Hedtoft i februar marts 49, at den nordiske neutrale blokfri løsning ikke kan lade sig gøre, så ringer han over til Kaufmann og siger, vi bliver nødt til måske alligevel og tilslutte os den der pagt. Og de er pisse sure på Kaufmann på det her tidspunkt igen. Og Kaufmann siger, ja, det gør vi. Og den skal underskrives her om en måned, den et eller andet april. Og der bliver de nødt til at komme over og underskrive. Og Hedtoft siger, det er helt umuligt. Jeg skal vende partiet, jeg skal vende hele det danske folketing fra at gå den ene vej til at gå den stik modsatte vej. Det tager måneder og år. Og Kaufmann siger, ja, jeg er ked af at sige det, men den skal altså underskrives til april. Og Danmark skal også underskrive. Det kan ikke lade sig gøre, under ingen omstændigheder, siger Hedtoft. Ja, det kan ikke lade sig gøre andet, siger Kaufmann. Så hvis ikke de vil det, så vil man bede om foretræde for statsrådet med kongen og forklare, at Danmark bliver nødt til at gå ind i alliancen fra begyndelsen. Og sådan bliver det jo også. Og så er alliancen, og senere kommer så, eller samtidig, altså Bretton Woods, Verdensbanken, IMF, FN, EU, EF, alt sammen del af det her amerikanske grand design. Og Danmark finder sig til rette der, og Grønland finder sig til rette der. Og kvæg at
Grønland kommer til at spille så stor en rolle for amerikanerne. Danmark spiller også på nogle andre måder, men det er ikke historien i dag. En stor rolle for amerikanerne. Men Grønland er større. Så får vi, og her er det et kollektivt dansk-grønlandsk vi, et spillerum, som er større, tror jeg, end man næsten kunne forestille sig på, under nogen anden konstellation. Betingelsen, prisen, er, at amerikanerne tiltager sig og beholder og fastholder frie hænder i Grønland. Og det bruger de jo til alle mulige ting op igennem den kolde krig, som vi meget af det først har lært at forstå, eller offentligheden her i Danmark og offentligheden i Grønland, først har fået større, måske ikke engang fuld klarhed over efter den kolde krig. Og den danske regering kommer ind, som jeg også skriver i bogen, i en meget, meget kedelig vane med, helt tilbage fra før NATO-medlemskabet, med hele tiden at sige til den danske offentlighed, at den amerikanske militære tilstedeværelse er midlertidig, og de er på vej ud, og det vil snart blive afviklet, og det er ikke så meget, og den senere så bliver permanent, og den nye forsvarsaftale bliver lavet i 51, så holder man helt op med at snakke om det, og man fortæller ikke, at man godt ved, at det jo også Thule i høj grad er en atomarbase, del af den amerikanske atomstrategi. Man lyver, eller hvis man skal være meget, meget, meget flink mod de pågældende regeringer, så taler man uden om sandheden. Man siger, at Danmark er atomvåbenfrit, og så mener man altså lige pludselig det geografiske Danmark. Og man fortæller ikke i 57, at amerikanerne reelt kommer og spørger statsminister H.C. Hansen, eller ikke spørger, men siger til ham, nu skal du vide, at vi tolker forsvarsoverenskomsten fra 51 sådan, at vi godt kan deponere også særlige våben i Thule. Og det forstår H.C. Hansen jo udmærket, hvad det betyder. Og H.C. Hansen svarer jo berømt, efter at have tænkt sig rigtig grundigt om. De stillede ikke noget spørgsmål. Derfor har jeg heller ikke noget at svare. Med andre ord, han ville ikke vide det, vi ville ikke vide det, og offentligheden fik slet ikke noget at vide. Og det havde den store omkostning, fordi altså min opfattelse er, at det var ikke for grund af russerne, de vidste det sikkert godt, men det havde den store omkostning, at både den danske offentlighed og den grønlandske offentlighed, og i øvrigt den færøske, fordi rigtig meget af det samme var også tilfældet for færøens vedkommende, selvom det var en anden konstellation, kom til at leve en hel generation i en eller anden forestilling om, at det der med hård sikkerhed, det der med at forsvare sig nukleart med atomvåben, det med at forsvare sig mod Sovjetunionen, mod totalitære fjender, kom til at vokse op med en forestilling om, at det var ikke rigtig noget, sådan nogle fredelige mennesker, som også havde brug for. Vi, som er sådan nogle fredselskende mennesker, som aldrig kunne finde på at gøre en kat fortræd, som elsker fred og fordragelighed. Hvorfor skulle vi have brug for hård sikkerhed? Og den sådan forestilling fik lov til at vokse ret stærk i den danske befolkning, at man kunne ligesom være en del af en meget, meget hård alliance, som faktisk holdt en meget hård skanse, hvor Grønland var en frontlinje. Det var Danmark på en anden måde og en anden sammenhæng også. Og det gjorde selvfølgelig, at det blev kendt i 90'erne og 00'erne, omfanget af det her i Grønland, så skabte det i den grønlandske befolkning, eller rejste i den grønlandske befolkning, i den grønlandske offentlighed, et kæmpestort spørgsmål. Jamen, danskerne, som har varetaget vores sikkerhedsmæssige interesser gennem hele den kolde krig, har de givet os grønlændere andre vilkår, end dem de selv var under? Og har de givet lov til, at amerikanerne havde atomvåben i Grønland, mens de sagde nej tak til atomvåben i Danmark? Hvad er det for noget? Og det tillidsbrud har jo et ekko, som endnu jo høres meget, meget tydeligt i den grønlandske offentlighed og den grønlandske befolkning. Den tvivl om ægtheden. Hvad kunne så svare? Men det er et dårligt svar. Jamen, Danmark havde heller ikke noget valg. Men det er jo ikke helt fyldestgørende svar til, hvorfor var der ingen, der sagde noget? Hvorfor løg man om de her ting gennem generationer af politikere? Og svaret var selvfølgelig, fordi sandheden var ilde hørt. Og sandheden var, at
USA gjorde det i Grønland, som USA mente, USA var nødt til for at beskytte både sin egen sikkerhed og vores sikkerhed. Og vores sikkerhed er i den her sammenhæng både Grønlands og Danmarks. Og prisen var baserne, atomvåben, den militære aktivitet. Igen, forskellige Grønland og Danmark. Men prisen politisk blev et skisma mellem Grønland og Danmark i lige præcis sikkerhedsmæssige spørgsmål. Og det er sådan set sidste gang verden har været i lave. Nu er den det igen. Det er den også i Grønland, fordi der er jo også en debat ongoing i Grønland om Grønlands fremtid, selvstændighed, grad af selvstændighed, grad af tilslutning til Danmark, om USA var en bedre partner for Grønland end Danmark, om engelsk ville være et mere indlysende sprog at skulle lære for en grønlandsk befolkning end et dansk. En dansk, som om muligt er næsten lige så småt som grønlandsk, når det gælder udbredelse og alle de her spørgsmål, som I alle sammen kender, og som jo diskuteres og debatteres i Grønland på livet løs. Men jeg prøver i bogen her, i en epilog, som egentlig følger efter afslutningen på Kaufmanns historie, for den ender nemlig meget bredt, Kaufmanns historie, som Naja også antydede i indledningen, fordi Kaufmanns historie ender jo med, at Charlotte her på grundlovsdag 1963 skærer halsen over på Kaufmann oppe på Skotsborg Badesanatorium, og bagefter begår selvmord med den samme kniv. Og hvorfor hun gør det, har meget lidt med Grønland at gøre. Men det har rigtig meget at gøre med den historie, der fortælles i den her bog i øvrigt. Og det må jeg nødt til at læse bogen for at finde ud af. Men epilogen, som følger det drab, eller det dobbeltdrab, eller det dobbeltmord, hvis man skal være lidt. Epilogen handler om min egen erfaring som både diplomat, men også som historiker, om tiden fra dag, altså fra 60'erne og frem til i dag, helt frem til Trumps købstilbud. Og den korte version af den epilog er, når USA siden 1941 har accepteret lidt modstræbende, for ikke at sige temmelig modstræbende, at Grønland og Danmark, så at sige, er i et andet sikkerhedsmæssigt regime end USA selv, så er det, som jeg tolker det, kun på grund af rigsfællesskabet. Det er NATO-medlemskabet selvfølgelig, og rigsfællesskabet. Med andre ord, der er ikke nogen, som jeg kan se, tænkende konstruktion, andet end rigsfællesskabet, i hvilket Grønland vil få større selvstændighed, end Grønland har i dag. Alternativet, og der er bestemt alternativer, det er et Grønland, som knytter sig meget tættere til USA. Og det vil USA byde velkommen. Og det har USA med skiftende intensitet efterstræbt siden 1941. Men om det giver Grønland større selvstændighed og et Grønland på mere grønlandske betingelser, det er jo en selvstændig diskussion. Men jeg tror ikke, at man kan forestille sig en statsretlig konstruktion, som vil give større selvstændighed end en eller anden form. Dermed siger jeg ikke, at rigsfællesskabet har nået sin endelige form og aldrig kan forandres, og der ikke kan ske udvikling inden for det. Tværtimod har det jo forandret sig rigtig meget de sidste 70 år. Men forestillingen om, at man sådan som Grønland kan gøre det, som Danmark jo også måtte opgive i 49, nemlig spille stormagterne ud mod hinanden og sådan sige, at nu balancerer vi lidt her med russerne her, og tyskerne her, og englænderne her, og så kan vi få fordelene hele vejen rundt, og vi kan ligesom outsmarte dem. Det satte amerikanerne stopper for i 49. Er I med os, eller er I imod os? Og alliancen betød, vi var med dem, vi fik sikkerhed, men det var på amerikanske betingelser. Og sådan vil det også være fremover. Tak for opmærksomheden! Så
så er det sådan. Der er et høreapparat her. Et corona... Det er dit. Ja. Ja. Skal jeg ikke bare simpelthen fortsætte? Jo. Jo, jo. Tak, Bo. Det var en fantastisk indføring i historien og alt det, der har betydning i vores fortid, vores nutid og vores fremtid. Og jeg er sikker på, at der er mange spørgsmål, og vi gør det på den måde, at der kommer en rundt med en mikrofon på en lang stang, fordi vi skal holde afstand, og den bliver spredt af mellem hver taler. Så vil jeg bede at vente med at tale, til I har mikrofonen. Og vi har også streaming på, så vi har en række deltagere, der er med på YouTube-kanalen. Så gulvet er frit. Værsgo og række hånden op og sige, hvem I er. Martin? Det er her til venstre. Er jeg den eneste? Nej, det var herovre først, og så får du bagefter. Ja, du har ikke nævnt krøllitten og Ivitut og betydningen for det. Du nævnte, at baserne var en nøgle i hele udviklingen. Og vi har jo hørt om Ivituts betydning også. Havde det virkelig så stor betydning strategisk for at bygge de der flyvemaskiner, eller er det bare noget, som man har glædet sig over i Danmark at fortæve frem? Det havde kolossal betydning, og det er helt rigtigt, du påpeger det. Kryolit er jo en katalysator for at lave aluminium, og Ivitut var verdens eneste åbne kryolitbrud, og Grønland eksporterede store mængder kryolit til både Canada og USA. Det var jo også en kæmpestor indtægtskilde. Og en del af historien er, at da Kaufmann havde lavet aftalen i 41, så fik han 3 checkhæfter, billedligt talt. Han fik råderet over Nationalbankens guldbeholdning, der var bragt i sikkerhed i Federal Reserve i New York. Han fik råderet over samtlige danske statslige tilgodehavender, der var indefrosset i USA den 9. april 1940. Og vigtigst for ham, han fik råderet over indtægterne fra kryolitbruddet i Ivitut, som var kongerigets største enkelt indtægtskilde i dollar. Og de 3 indtægtskilder eller formuer rådede han over resten af krigen som en slags enmands eksilregering og brugte til alle mulige mærkelige ting. Men det er en anden historie. Eller altså den samme historie, men det... Men altså, du er helt ret. Kryolitten var en kæmpe del af det. Skulle jeg nævne det. Så var det hernede. I må gerne sige, hvad I hedder. Jeg hedder Maja Nalbjerg, og jeg er amerikaner. Jeg så filmen, og jeg spekulerer på, hvordan synes du, filmen portrætterer alt det her? Jeg synes selv, den var ret enestående og forklarende. Nu er det jo næsten synd, jeg ikke har min yndlingsmodstander med, fordi jeg har optrådt mange gange med Christina Rosendahl, som jo har lavet filmen. Og Christina er bestemt den, der har æren for den. Det skal jeg ikke tage nogen del af. Men vi har arbejdet meget tæt sammen fra hendes allerførste idé om at lave den film. Og vi har skændtes hele vejen igennem som historiker og filmskaber. Og der er mange valg i filmen, som Christina har taget, som jeg ikke ville have taget. Og jeg har hævnet mig ved at skrive bogen, så min version også er der, men jeg synes, det er en god film. Og det er klart, at nogle af de steder, hvor vi skændes, og det er ikke en kritik af filmen, det er mere en sådan almen oplysning om, hvordan det er at lave historiske film, at den meget fremtrædende rolle, hun giver Charlotte, også i udviklingen af Kaufmanns holdning og politik, tror jeg, hun havde. Det tror jeg mere afspejler et syn på kvinders rolle, der hører hjemme i 2020, i 1940. Hvis Christina ville være her nu, så ved jeg, hun ville stået her ved siden af mig, så havde hun sagt, men det er kun fordi, det er jer, der har skrevet historien. Og sandheden er, at hun spillede nok, og hun kunne i hvert fald spille den rolle, og så ville vi skændes lidt om det. Men det tror jeg ikke, hun gjorde.
Og i det hele taget, så er det klart, at måske en anden ting, hvor vi har sådan skændtes. Jeg opfatter ikke Kaufmann som idealist. Jeg tror ikke, han var specielt antinazistisk. Og det er ikke for at sige, at han var nazist eller kryptonazist eller ligeglad. Jeg tror bare, at det, der drev ham, var ikke, vi skal bekæmpe nazisterne. Det var, hvad er det optimale for Danmark og Grønland i denne her meget svære situation? Fodnote. Og hvad er det optimale for mig? Og hvor det så gik op i en højere enhed, det var der, han var. Jeg tror, han synes, at nazismen var forfærdelig, men modsat Poul Bang Jensen, som jo var hans hjælper fra ambassaden, han var rigtig idealist og antinazist, og han ville være blevet modstandsmand, hvis han havde været i Danmark. Ikke? Han var ligesom på et helt andet hold. Men Kaufmann var bare strategisk. Så er det herovre? Mener jeg. Ja, hej. Jeg hedder Peter Normann. Under din research, der hvor du også har mødt, eller kommet i kontakt med Scavenius, og som bekendt, så led jo Scavenius en krank skæbne efter krigen. Hvad var dit indtryk af ham, og har du et andet billede end det, der er blevet tegnet generelt? Scavenius sagde før krigen, eller citeret før krigen, for at have sagt, som den virkelig arrogante fyr han jo var, i udenrigstjenesten er der kun to virkelige begavelser. Mig og Kaufmann. Og det er der nok noget om, i den forstand, at selvom de jo var på diametralt modsat hold, så delte de i virkeligheden, og i øvrigt også med Niels Svendingsen, men det er en anden historie, de delte i virkeligheden en opfattelse af, at når man var sat på den udsatte post i en afgørende situation, så havde man et personligt ansvar for at tage stilling og gøre det, som situationen efter ens bedste vurdering var det rigtige, uanset hvad alle de bønderne mente og tænkte og troede. Og bønderne er her brugt i nedsættende betydning om de folkevalgte. Altså, når udenrigspolitik bliver rigtig udenrigspolitik, når kongerigets fremtid står på spil, når Grønlands fremtid står på spil, kan ikke nytte noget, at sådan en forsamling af parlamentarikere, som ikke forstår sig på udenrigspolitik, som tror, at de skal forklare og forstå og befolkning og sådan noget, glem det, så må voksne mænd træde til og redde kastanjen ud af ilden. Og der kan man altså ikke tage smålige hensyn. Og sjovt nok mente, både Scavenius og Kaufmann det, de havde så bare været deres opfattelse af, hvad det rigtige var. Men de var begge to, tror jeg, fuldstændig overbeviste om, at de handlede i nationens interesse, og for så vidt også i folkestyrets og demokratiets. Så det vil sige, at du synes, at det var uretfærdigt? Ja, ja. Så var det her. Jeg hedder Bodil Rosenbæk. Der er jo en anden dansker, der har en rolle under krigen på amerikansk side, nemlig William Knudsen. Har du noget belæg om, hvordan forholdet var mellem William Knudsen og Kaufmann? Ikke udover, at jeg ved, at de kendte hinanden og havde respekt for hinanden og var på samme hold, så at sige. William Knudsen er jo den danske industrimand, som allerede inden krigen var en meget, meget stor mand i Detroit, i den amerikanske bilindustri, og der er nogen, der siger, at det slet ikke var Ford, der opfandt samlevognet, men William Knudsen, og at hele Fords enorme succes skyldes William Knudsen, som ligesom havde fået sat den industrialisering i gang, og det, der hans historie er, og det er en fantastisk historie, men den skal vi altså ikke fortabe os i nu, det er, at da Roosevelt for alvor forstår det, jeg var inde på i foredraget om oprustning og støtten til England, og så senere kom det selv i krigen, der ringer Roosevelt personligt til William Knudsen og siger, vil du være den, der organiserer en total omlægning af USA's industri fra civil produktion til krigsproduktion? Så alle fabrikker i USA fra at producere biler og køleskabe producerer tanks og fly.
Og det påtog han sig. Legenden er, at Vågsvig spurgte, hvad skal du have for det? Hvad skal være din månedsløn? Og Knudsen svarede, $1 om måneden. Og det var blevet kendt som $1 man. Men hele den der kolossale omlægning af USA's industri, som fandt sted i følgende år, lederen af det, hjernen bag det, det var William Knudsen. Pærdansk. Så havde vi en spørger hernede. Heroppe bagefter. Ja, jeg hedder Gitte Berg. Jeg vil spørge, jeg har læst i en avis kun, så det kan jo være noget, der slet ikke passer. Men at lige slutningen af oktober måned, jeg tror den 28. oktober, eller sådan noget, og lige før, at der var valg i Amerika, at der blev man enige om nogle såkaldte udbudsvilkår, eller sådan noget, mellem Grønland og USA, hvor ja, det kan være, at du ved resten, så bør jeg ikke... Ja, det gør jeg. Ja. Men hvad er spørgsmålet, Gitte? Mit spørgsmål er, for det første, er det rigtigt? Og hvad er det videre i den gode retning for Grønland og USA, som knytter sig nærmere sammen, eller hvad? Det er et indviklet spørgsmål. Jeg skal prøve at gøre det kort. Lige siden baserne blev bygget i 40'erne, og endnu mere efter Thule blev bygget i 51 og frem efter, der har der været en forståelse om, at Grønland... udover selvfølgelig sikkerhed, også skulle have glæde af logistisk støtte, altså lufthavnene og forskellige økonomiske arrangementer, der gjorde, at det lokale samfund havde glæde af baserne i et eller andet omfang. Og i moderne tid har noget af det vigtigste der været det, man kalder servicekontrakten på Thule Air Base, som jo er den eneste store aktive base, der er tilbage, og sådan har været i mange år. Og det betyder, at en virksomhed, som hedder Arctic Contractors, har haft koncessionen på at lave mad, rydde op, gøre rent, feje sne og sådan noget. Det er en stor koncession. Thule Air Base er en stor civil arbejdsplads, som har haft stor betydning i Nordgrønlands økonomi i mange år. Og det skyldtes, at der var en klausul i aftalen om, at den opgave kunne kun gå til, nu forenkler jeg meget, danske og amerikanske selskaber. Her for en 7 år siden, der forskellige grunde gik det sådan, at amerikanerne begyndte at omtolke den klausul, sådan at et selskab, som bare havde et skuffeselskab i Danmark, et amerikansk selskab, som servicerer mange andre amerikanske baser, bød ind på opgaven, og da de ikke er skattepligtige i Danmark, modsagt Arctic Contractors, vandt de. Og det betød pludselig, at hele den opgave gik fra at være en lokal grønlandsk-dansk, især grønlandsk opgave, til at være en amerikansk opgave, og vel at mærke en opgave, hvis medarbejdere ikke betalte skat i Grønland. Og det blev grønlænderne med rette stinkende sure over, fordi de opfattede det, og efter min mening med rette, som aftalebrud. Men juridisk set var det vist egentlig ikke, men man kan godt diskutere, om ikke også altså både Grønland og især måske Danmark sov i timen, og altså det var ligesom om, at de slap afsted med det, amerikanerne. Og da det først var sket, har det så vist sig at være utrolig svært at rulle tilbage, fordi USA er kæmpe stort, det er US Air Force, der har de her kontrakter, de gør altid sådan, og den der gamle ordning, der var ligesom noget særligt dansk, grønlandsk, amerikansk. Og da det først ligesom er blevet normaliseret, så ville US Air Force ikke lave det om igen og sagde, at vi skulle ikke betale ekstra for det der, og hvorfor det, og hvorfor ikke, og... Og det blev en stor sten i skoen i både det dansk-grønlandske forhold og det grønlandsk-amerikanske forhold. Og det har skiftende regeringer siden, skiftet grønlandske selvstyre, forsøgt at få rullet tilbage, og det lykkedes faktisk ikke helt, men formaliteten i det blev omsider rullet tilbage her, som du siger, i oktober, lige før valget i USA. Og dermed er der nu åben for, og forventningen er, at Arctic Contractors kommer tilbage, som man så at sige, får normaliseret efter dansk-grønlandsk opfattelse forholdene. Og det tror jeg, man skal se i lyset af, at Trump, efter hans ikke så heldige fremfærd omkring købstilbuddet, jo meget klart og meget åbenlyst så vidt, har skiftet strategi og i stedet for gør alt, hvad han overhovedet kan, for ligesom at få
Grønland til at synes, at USA gør noget for Grønland, er der for Grønland, og i sidste ende vel også, fordi at i hvert fald Trumps administration meget gerne vil styrke selvstændighedsbevægelsen i Grønland, fordi et Grønland, der erklærer sig selv i en eller anden udstrækning mere formelt uafhængig af Danmark, vil i grønlandsk optik, i amerikansk optik, blive mere afhængig af USA, og det har USA ønsket i mange år. Så på den måde giver det god mening også fra amerikansk synspunkt, at man ligesom har fjernet noget, som virkelig har været en rød klud i hovedet på de grønlandske selvstyre. Så var det herovre, og vi har plads til et par stykker mere. Hvis... Ja, Anders Møller Christensen, du nævnte i en bisætning lidt af en finansieringskilde, det var guldet, der var bragt til USA lige da 2. verdenskrig startede, hvor det er en i sig selv interessant historie, at nogle meget få formentlig nationalbankdirektør, hvad hedder han? Bramsnæs dengang, og statsminister Stauning, og muligvis Hauge, der mener var handelsminister, har vedtaget, at det er ikke godt, som det ser ud i Europa, vi må hellere få det bragt i sikkerhed. Men i sikkerhed for hvad? Ikke? Altså, det er jo på en eller anden måde en klar vælgende side i den strid. Altså, hvordan er der nogle ting i de danske politikers optræden, som siger under krigen, hvor det egentlig kaster et nyt lys over, at man siger der helt klart, at det vel er Tyskland, der er risikoen for guldet, sådan så eller hvad? Har du en, så at sige, en dansk historisk tolkning af det? Altså ikke udover, at det er jo klart, at når man gør det der i efteråret 39 i al diskretion, flytter guldet fra guldet derover, så er det selvfølgelig udtryk for det, som jeg også sagde indledningsvis. Man var jo skrækslagen, og man frygtede en tysk besættelse. Det er også rigtigt, at man, det er jo senest den sidste bog, der er skrevet 9. april, påpeger, hvor meget man også frygtede en britisk flådefremstød ned i de danske farvande. Men det er klart, at det København helt ned i maven frygtede, det var præcis det, der skete, nemlig tysk besættelse. Og så ville man altså have guld af vejen inden. Der er en vidunderlig anekdote, jeg kan fortælle. Samme Bramsnæs, han har skrevet et vidunderligt notat, der ligger i Nationalbankens arkiv, som han har skrevet i hånden, hvor han skriver, at jeg blev dags dato opsøgt uden varsel af Oberfyrstromfyr et eller andet fra det tyske gesandtskab, som kom med en lille deling soldater og bad om at måtte inspicere guldvælvingen. Øjeblikkeligt, de havde lastbiler med. Og jeg måtte selvfølgelig efterkomme anmodningen og viste her, guldvælvingen, han blev meget forbløffet og konsterneret, da den viste sig ikke at indeholde noget guld, og spurgte, hvor i verden guldet var, hvortil jeg jo kunne oplyse, at det er hensyn til den valutariske smidighed i forbindelse med krigshandlinger, var bragt i sikkerhed i Federal Reserve i New York, sådan at Danmark også i tilfælde af en langtrak krig ville være i stand til ubesværet at kunne varetage sin valutariske Herren var meget konstateret og beordrede mig til straks at forlange guldet hjemsendt fra Federal Reserve. Jeg kan tilsavne om, at det vil jeg naturligvis anmode om, i det jeg rendrede her gavlejderne om, at alle danske tilgodehævende var indefrosset af den amerikanske stat, så jeg var ikke sikker på, at de ville eftermod, som man nok fra amerikansk side ville opfatte som værende fremkommet efter tysk påtryk, men han ville naturligvis efterkomme ordren og bede om guldet hjemsendt, at man kan se, hvad der havde siddet. Ja, vi har tre mere på talerlisten. Det var Willy hernede. Willy Weng. Jeg vil også blive i økonomisporet, men i Kaufmanns egen økonomi. Man får sådan både i uden mandat og i kongens navn indtryk af, at Hanne Kaufmann nogle gange har svært ved at skille embeds og sin private økonomi ad. Vil du sige noget om det? Ikke andet, det indtryk har jeg også. Vil jeg sige, at det er meget svært at navle det. Så derfor kan jeg godt lide dit eget udtryk.
man får indtryk af, at... Men det er svært virkelig at navle det. Jeg ved, at... Og det er også det, jeg skriver i bogen, fordi jeg skriver jo, at man kan navle, at amerikanernes opfattelse var, at han tilgodeså også egne private økonomiske interesser under krigen. Men det er jo ikke noget endegyldigt bevis. Det er bare også for, at det mente amerikanerne altså, han gjorde. Nej, jeg har læst meget efter det, og der er ikke nogen arkivalier, og Kaufmann var en meget, meget omhyggelig med intet at efterlade af personlige papirer. Alt blev brændt i 1958, da han forlod ambassaden efter at have været der i 20 år. Og der er intet om et privat økonomi, så det er kun det, man sådan kan se af andre kilder, og så utallige vandrehistorier i udenrigstjenesten. Jeg har jo talt med rigtig mange af hans tidligere medarbejdere, og alle medarbejdere, man taler med, som var unge ambassadesekretærer og fuldmægtige under krigen og efter krigen på kasernskabet, de har fantasifulde historier om Kaufmanns økonomi og alle hans små fiduser. Altså en af dem handler om de grønlandske julemærker. Fordi, jeg tror, kan det passe, det er der sikkert nogen af jer, der ved bedre end jeg, kan det passe, at det var under krigen, man begyndte på julemærker i Grønland? Eller også var man begyndt. I hvert fald er der en historie, og du giver den bare til... I må ikke tage den for andet end en anekdote, fordi jeg kan ikke verificere den. Men altså, historien er i hvert fald, at han får trykt julemærker, grønlandske julemærker, i USA. Og det er så en medarbejder, der har kontakt til det trykkeri i New York, der kan trykke frimærker. Og Kaufmann siger så til den pågældende medarbejder, du skal huske, at når de får ordren, at så skal vi have 400 ark, og så skal jeg have 2 ark, der er trykt skævt. Sådan nogle ting er anekdoterne om Kaufmann fyldt med. Så var det næst sidste spørger her. Hej. Det er ikke så meget et spørgsmål om sådan Henrik Kaufmann ham selv, men jeg tror, at jeg sidder måske med et lille håb om, du har lyst til at knytte en kommentar til den sådan litteratur, du har brugt til bogen. Jeg har ikke brugt ret meget litteratur, faktisk. Altså, det har jeg selvfølgelig, det er det, der er vrøvl. Men altså, det meste af bogen hviler jo på primære kilder. Det vil sige på amerikanske arkiver, Udenrigsministeriets arkiv, andre landes arkiver om grønlandske, danske og amerikanske forhold igennem hele tiden. Sovjetiske Udenrigsministeriets arkiv, altså nu russiske Udenrigsministeriets arkiv, kinesiske Udenrigsministeriets arkiv, en række private arkiver for store danske virksomheder. Så jeg har... Altså, denne her bog bygger jo i meget høj grad på min doktordisputats, tilbage, som jeg skrev tilbage i 1996. Så når jeg lige sådan slår ud, ikke ret meget, så fordi der er jo ikke andre, der... Jo, det er også forkert. Så altså, det primære er primære kilder. Så er der jo en anden historiker, som har skrevet om Henrik Kaufmann, som er en historiker, der hedder Finn Lykkegaard, som skrev en disputats 20 år før jeg gjorde, 30 år før jeg gjorde, om selve Grønlandsaftalen. Og som hedder det danske kasernskab i Washington 1940-41, tror jeg den hedder. Og den har jeg selvfølgelig brugt, og så har jeg jo brugt alt muligt litteratur om krigen, om Roosevelt og om... Men du kan sige, kernen i fortællingen hviler på akter for de her altså primære kilder. Og så bygger man det jo op med altså alle mulige andre ting, man læser sig til. Men primært de ting, jeg siger her. Så var det sidste, Morten. Jeg hedder Morten Jørg. Jeg vil vende tilbage til Thule-aftalen og atomvåben, der var der. Der nævnte du jo, at sandheden var ildehørt. Men hvad var det egentlig ved at fortælle sandheden, man ikke ville? Det er et frygteligt godt spørgsmål, og jeg prøvede jo lidt at antyde, altså, hvordan jeg tolker det. Jeg tror, vi har haft,
en jeg tror, vi havde, og i et eller andet omfang vil stadigvæk har et ønske om at blive opfattet som nogen, der ikke har hår en kant, og især dengang, som nogen, der kunne handle med alle, være gode venner med alle, og som aldrig talte med høj stemmeføring. Du kan sige, meget af det, som Anders Fogh Rasmussen gjorde op med, som han kaldte småstatssyndromet, havde jo også at gøre med, at vi var en handelsnation, og et land, som jo har levet af at handle med alle i verden. Det gør vi i meget omfang stadigvæk. Og der er en indbygget modsætning mellem at være sådan en lille handelsnation, der kan begå sig altså i en vis forstand et Schweiz, et Danmark, et Holland, sådan nogle lande, der sådan er over det hele, har en stor handel, og så have en meget hård sikkerhedspolitisk kant. Og der blev det en del af vores selvopfattelse, at vi ville gerne være under amerikansk atomparaply, faktisk vil jeg sige, vi ville rigtig gerne være under amerikansk atomparaply, fordi vi jo helt tilbage fra gammel tid har været en frontlinjestat, først over for Tyskland, som vi var skrækslagne for, og som var kæmpestore, og vi kunne forsvare os mod, og sidenhen over for Sovjetunionen og Østblokken, hvor vi havde det på samme måde. Så på den ene side ville vi enormt gerne være beskyttet under vingen og putters derinde, og var glade for at være det, og jeg har jo trivedes utrolig godt økonomisk og velfærdsmæssigt ved det. Men samtidig ville vi også frygtelig gerne undgå at skulle ligesom stå meget demonstrativt med sværet i hånden helt fremme. Og selvom skiftende regeringer godt har vidst, at vi på nogle punkter faktisk havde sværet i hånden, og skal hele tiden forstå, det er ikke sådan, at Danmark er et meget lille land. Vi er en småstat. Og det er ikke os, der dikterer NATO's, end sige USA's atompolitik. Og derfor er spillerummet for, hvad vi kan og ikke kan, i sidste ende bestemt af, hvad amerikanerne vil tillade og ikke tillade. Og derfor er det der spørgsmål om suverænitet, det er noget svært noget for os, fordi på den ene side er vi selvfølgelig et suverænt land og kan selv bestemme, men omkostningerne ved at bestemme nogle bestemte ting er så overvældende store for os, at det kan vi reelt ikke bestemme. Og den diskussion kan godt være besværlig for politikere at tage med befolkningen. Og så har det været lettere ikke at tage den. Jeg skal ikke spørge bønderne, er det der, vi er henne? Altså, det har været lettere ikke at tage den diskussion. Og så er det jo også sådan, at når det først er kommet et spor, man er kommet ind på, så bliver det også meget, meget svært, hvornår man altså så skal sige noget andet, end det, man plejer at sige. Når en flyver falder ned. For eksempel i 68, ikke? Og der er, men altså i det der epilog, jeg har, der har jeg et antal eksempler, flyveren, der falder ned, men også andre eksempler, på, at Danmark ligesom har prøvet at rulle det her tilbage og fået klaps. Fordi det kan vi ikke. Og det kunne vi ikke, og det kan vi heller ikke i dag. Men vi kan bare ikke lige snakke om det. Men jeg kunne godt underholde dig med, men det er nok meget godt at slutte her. Fordi der er jo også ting i dag, hvor vores politikere ikke har lyst til at fortælle os, hvordan det egentlig er, og hvor vi måske heller ikke har lyst til at høre, hvordan det egentlig er. Fordi vi kan også godt lide som vælgere at kunne blive sig mel i munden på en gang. Og derfor så får vi det at vide, at det kan vi godt, og så gør vi det, så er alle glade. Men det er bare ikke altid rigtigt. Med disse vise ord, så synes jeg, vi skal give Bo en hånd mere. Tak. Jeg har, altså hvis der skulle sidde en enkelt synder i blandt jer, som ikke for længst har købt og læst den her bog, så er det altså, der er jo altid tid til at bekende sine synder. Der er altid et øjeblik, hvor man kan få tilgivelse, og det kan man blandt andet komme ved at komme op og købe en heroppe. Jeg har ikke så mange, men så finder vi ud af det på anden vis. Ja, men jeg har en lille kasse med, hvis der er nogen, der kan være. Og jeg vil også gerne skrive i nogen, jeg kan se, der er nogen, der har. Og de bliver præmieret ved at kunne få en underskrift i bogen, uden at skulle købe den igen. Tusind tak for det, alle sammen. Og vi har
Vi har aftalt, at man køber, så længe der er noget at købe, og så betaler man, og så kommer man herind og får afhentet den om cirka en uges tid. Så er der så fremskaffet flere bøger. Vi har også en gavebog, og det er dels en flaske snaps. Bo, det har altså bare været fantastisk. Og jeg vil gerne egentlig gentage, hvad jeg startede med. De første 7 ord af din bog, som du sidder med der i hånden, og du står med også der. Netop det der med, hvordan gik det, betød det noget? Og jeg synes, du har gjort en fantastisk indsats ved at introducere os til hele den her historie. Men nu skal du høre, her ved det grønlandske selskab er vi jo klar over, at du har taget Kaufmann. Vi har også i selskabet en anden dansker, der har gjort noget for Grønland. Nemlig Henrik Rink. Ja. Ja, og der er også en mobbedreng her. Det kan man ikke. Rink er større. Så hvis vi må have lov at give dig Rinkgård, tak. Som tak for din kæmpe indsats i aften. Og så tak. Lige lidt samtidig med, at du sidder og læser det grønlandske kvænslag. Åh, oh, dejligt. Ja. Tak. Så tak for, det. For en fantastisk aften. Tak, tak, tak. Så vil jeg sige, at hvis man nu har lyst til at have mere end én bog med hjem, så har vi flere til salg. Og hvis man ikke får noget at købe Bos bog, ja, så kan man jo holde pausen ved lige med at læse om Rink i stedet for. Så værsgo at komme til boden hernede. Så vil jeg endelig sige, at den 9. december afholder Bryggen i samarbejde med os endnu et møde, og det drejer sig om tabet af en flymotor over indlandsisen, og hvordan man genfandt den. Det var som at lede efter en nål i en høstak. Så hold øje med hjemmesiden. Køb billetter, hvis I ikke er medlem af selskabet. Hvis I er medlem af selskabet, så har vi en stabel fribilletter, som man kan melde sig ind på, så længe de eksisterer, eller så længe der er plads. Så jeg vil sige tak for i aften til jer alle sammen. Hvad siger du? Den 9. december. Samme tid, samme sted.